Hej Markus. Hej. Hej. Vi to, vi skal lave mad i dag, ikke? Jo. Hvad skal vi lave? Mad. Fedt. Så vi starter stille og roligt ud med, kan du tage en af de der pander der? Helt den der. Du tager den der pande der, så sætter du den hen på kobler. Du egner dig til jobbet. Så vi har fået panden på plads. Men før at enhver god mixed kok, han går i gang med sin kokkeri og så videre. Du må gerne tage den her, værsgo. Ja, en snaps. Det er whisky, men okay. Skal man lugte det? Nej. Why are we still here? Just to suffer. Ej, jeg fik gulvys i hjertet. Det lugter ikke særlig godt. Jeg kan ikke hælde og filme på sammen. Kan du ikke lige holde den her? Jeg kan ikke finde ud af sådan. Okay, jeg tog et billede. Tog du et billede? Hvad er film? Det lugter så dårligt. Jeg skal ikke have det der, Søren. Jeg vil ikke have det. Det der med hælde, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Hold da kæft. Ej, men altså, jeg skal hente papir. Det er jo kraftigt med spritet, det her. Det der, det er sprit, Søren. Nu ser jeg på, at det ikke bare er håndsprit, der må hælde lige. Det ved jeg ikke. Det lugter i hvert fald sådan. Okay, du kan gøre det. Det er ikke sikkert. Er det en go eller ingenting? Er det, vi er ude i? Det er det, vi er ude i. Okay. Du står sådan også lige sådan i hovedhøjde til den der. Nej, men det er fint. Bare bliv stående over. Så kan du stå derhen og smile til det kamera. Smuk. Ja, det er lækkert. Ja. Nej, jeg skal ikke have... Nej, jeg skal ikke have make-to. Jeg skal sige det her. Okay, Markus. Jeg skal bede dig om at gå ind i køleskabet. Skal I gøre det? Vi skal bruge nogle ingredienser hernede fra. Kan du finde noget interessant? Der er lås på. Ikke helt. Limesaft. Vigtig ingrediens. Og en gær. En halv pakke gær. jeg tror, den er mukken, den der efterhånden. Nej. Den er ikke engang åbnet, den er halv pakke. Nu har jeg pindes, ja. Hvad er det der? En enkelt af dem der. En enkelt ure. Vi har også krydderier. Og så krydderier. Er det dem, vi skal have nu? Ja, det tænker jeg. De er herovre. Cajun. Cajun. Det er altid godt. Pizzakrydderi. Også kendt som oregano. Eller det folk, de nu kalder det. Kæmpe sol. Jeg tror faktisk, det er salt, men okay. Men det er sol. Sol. Markus, ved du, hvad det er? Jeg ved, hvad det er. Det er Moskva soltørret salt. Soltørret salt? Ja. Og hver ret er ikke færdig uden en pebermix. Okay, så kører vi. Hvad vil du gøre? Først, du skal have noget stegemargarine, sådan et sådan godt marineret din mad. Ja. Så vi tager noget... Var det ikke resterne af det der whisky? Jo, nej, ja, stegemargarine. Så skal du lige lade det køre godt rundt. Mm. Hvad er det for en ting, der ligger dernede i? Det er ekstra smag. Nu er vi Max Plus. Max Plus. Og så... Hakker du din gulrød over? Jamen skal du ikke bruge skærbræt til sådan noget? Nu får du lidt ridser i din køkken. Så skal du lige lade det her stegmærke ind og komme i god varme. Mens vi venter på det, så kan vi forberede de andre ingredienser. Ja, hvad tænker du? Du har skåret din gulrød. Ja, skal vi ikke have noget af det op? Er der ikke noget, der skal op i en skål eller sådan noget? Jo, i skål. Det er en god idé. Så nu har du hakket din gulv, så skal du, når du har hakket en lille stykke, så skal du have lige nogle flere stykker. Så. Vil det være bedre at bruge en kniv til sådan noget der? Jamen, det er en kniv, du ikke ser. Skål. Og du vil ikke have dine ender med, de ulækker. Så du skærer dem ud i hvor mange stykker, cirka? 4, 5, 8, 12? I mundbider. Okay. Jeg skærer mig ikke i fingeren. Det der, jeg gør, det er en illusion. Markus? Ja? Du skærer selv fingeren. Jeg kan ikke finde nogle plaster. Jeg skærer lidt fingeren, ja. Ja. Så du har de plaster, så er det vigtigt, at du får pakket dine fingre ind. Godt, så tager du de plaster og lige får... Nu stikker jeg mig sikkert fingrene. Noget hårdt vand. Ej, der kom jeg igennem den ene. Det er sæb. Altså, vi starter med at lave en madlavningsvideo. Vi er i gang med at lave en førstehjælpsvideo nu. Sådan der. Så tager du de plaster på igen. Sådan der. Så. Og så har du plaster. Så tager du dit skraldejern, så skal du bare have din mundbider. Det er svært med den her plaster. Lige her lidt. Rever du simpelthen din gulerod ned i. Sådan. Og så skal du have, du skal lige her, så skal du have din lime sauce. Fuck, det er varmt derhen, Markus. Er det?
de alle sammen. Nøj, vi tør for olie. Ja. Er du godt klar, hvor svært det er at sådan åbne sådan en her med en hånd? Tak. Det sagde mig også, at skulle godt på. Lidt med olie. Ja, vi nåede ikke at... Ui! Yes, sådan skal det lede. Ej, for satan, det sprøjtede over det hele, det der. Det lugter lidt af olie. Det forsvandt alle sammen igen. Rul det hele ned på varmen. Nu har du masser af olie i. Så når du har taget din lime og dine gulerøde skræller, og så skal du også have lidt citron i. Det er altid godt lige for den sure smag ud af det. Og så tager du dine gulerøde stykker. Skulle det ikke skrælles? Nej, det var kun lige den ene der. Det var bare lige for at gøre den klar. Så, og når du har gjort det, så skal du tage dine jalapenos. Så skal vi lige have en enkelt ind i. Bare lige for lidt den sure og den stærke smag. Og så lige for at give den en ekstra rigtig chef. Så skal man hælde saft med. Så tager du din food mixer. Den juicer, den kom der lige pludselig. Den har stået der i altid. Så de resterende citron, du har, den får du lige skåret i lidt mindre stykker, så der er plads i din juicer. Så du tænker, at du vil putte en hel citron i? Ja, helt citron. Det er altid citron. Citron er det bedste. Okay. Og så tænker du så, at al din mixtur der fra juiceren, det kommer direkte her ned i vores mixer nemlig. Ned i skålen, okay. Og du har forbundet tappen her. Yes. For nu har de her gulerød, vi har hernede i, den, det har stået modnet lidt. Det har suget alt det. Hvor lang tid har det stået der? Sammen. En time eller sådan noget? Ja. De skal med sammen med vores citroner, hedder det. Nu er den ved at være fyldt op, så kan vi lige starte den lige hurtigt. Sådan, det var første omgang. Nu har vi i hvert fald reddet gulerod, så hvis du gerne vil have mere reddet gulerod herindfra, så tager du det altså bare. Og så skal du lige have en mere. Det her er det ekstra umf i din mad. Hvor mange jalapenos skulle du dø? En enkelt. Hvorfor? Det er bare lige en enkelt, lige for det sidste. Igen. Okay. Så prøver vi igen. Se om jeg kan finde ud af det her. Oi. Og så lige husk at vælge din det sviger, jeg lige sår, jeg har varmen. Godt. Prøv at se, og samtidig med de plaster, det stopper dit sår, så beskytter det også fra citronsaft. Så det sviger faktisk slet ikke det her. Så har du, det er en del af sovsen. Og det er det smarte ved det her, nu har vi fået sovs, så kan vi tage noget af det her frugtkød. Hvordan åbner den? Også den anden side. Og så det her, det er din sovs, kan man sige, i maden. Nu. Aldrig spild dine ingredienser, så kan du kan lige starte her med at tage alt det her. Ja. Og så smide over på din pande, der er fuld af olie. Ja, rigtig godt, ikke? Og så lige koge det. Men er du ikke, det skal stege? Jo, det skal stege. Koge, det gør man i vand. Og så imens vi lige har lige det sidste, for det her det er en sovs. Og mens vi lige lader det her køre rundt uden at brænde på, selvfølgelig. Og det er vigtigt, at der skal lidt skal i. Det giver lidt... Lidt ekstra hvide ting. Og så den her sovs her, får den også lige, den skal lige hæve sig lidt, ikke? Skal jeg have sovsen hæve? Så skal vi lige have lidt gær i. Så der. Du bliver en sniffer. Jeg tror, du skal finde noget andet gær. Nu har vi fået stik, det her rigtig godt, det, og det er blevet lidt sort, det skal det også blive. Det er igen mere smag, og når du har fået lavet sort, så adder du bare din sovs. Lige skal finde rundt i. Yes. Lidt ned på varmen, vi skal ikke have den på varmen, så lad det her lige simmer lidt. Og så mens det står og simmer, så skal vi have kaijun. Ah. Okay, ligesom om du har tabt det i, ikke? Skal der i. Okay. Det er en god tommelfingerregel med lillefingerregel. Så hvis vi siger en knivspids? Ja. En god knivspids? Du taber den i, det er tommelfingeren. Så vil sige, du taber den ud over knivspidsen, og så rører jeg alt sammen ud over. Og ja. Så det der på knivspidsen, det skal også i. Lige præcis, så okay. Har du en knivspids. En god knivspids. Altså, det er også som at tabe den to gange. Du tabte den to gange. Jamen, jeg greb den sådan halvt midt i luften, og så. Ja, så tabte den også igen. En god en. Og så tabte du den igen. Så skal vi have vores sol lige. Så tager lige en god her. Lige. Det er jo sådan, hvor mange fire? Det var en god knivspids. Og så lige, for ikke at lade det blive alt for krads nogle steder, så blander du lige krydderierne i. Og så, hvad er det? Så altid din pebermix.
Ingen ret er komplet uden økologisk. Det skal være økologisk. Du skal lige, og så kan du lige mase dine fingre ud over de plaster. Så yes, se, der holder den. Den anden vej. Nej, det er det. Så rigtig. Der er ikke noget. Hallo? Der er låg på. Og så skal du pille dit låg af. Nej, det er der rigtig godt, så man kan holde dit låg på. Og så er man sådan rigtig. Og så lader du som om, at du taber, og så taber du låget. Ej, jeg tabte blodet. Ej. Men du greb den før, den rendede ned. Jeg greb den lige inden. Ja, lige inden. Det var fandme heldigt. Så vi har lavet en hvad? Eller du har lavet en grød af en eller anden art? Ja, det her, det er en grød. Det er gammel russisk ret. Så spiser det hele sin Rusland. Så det er russerbrød? Direkt, ja. Direkt. Det hjælper rigtig godt på varmen, og det sætter nogle ting gang i kroppen, når det er død, men er lidt sure med citron. Så det starter også op på forbrændingen, eller hvad? Ja, lige præcis. Så hvis du virkelig skal ud og skide, så spis en portion, så skider du med det samme. Ja, også det. Ja, lige præcis. Smager godt. Nu har vi fået lavet vores gode mad, og så noget, det er rigtig god farve, og det er gode krydder, og sådan lige får smagt den til. Så nu, det er altid vigtigt med præsentation. Så hvis du sådan lige, det er som om du får lavet sådan en tallerken, og du får en ny bund. Det er rigtigt, det er god, sådan ligesom at lave en god bund med det her. Det er ligesom sådan en forret, man kan lave, og så have noget brød til, eller et eller andet, lige man kan skubbe op med. Og så ligesom få fyldt bunden ud, så lige når du har fået lavet en god bund. Nej. Værsgo. Tak. Spis. Tak. Hvad kalder du den her ret her? Det er russisk kærlighed, som man siger. Af en mange navne, den har. Jamen, hvordan fandt du frem til den her opskrift her? Det er bare på min verden som min dannelsesrejse, da jeg boede i Rusland i nogle år. Vindelig. Og så spiste jeg det her meget om vinteren, for det holder varme i gang og sætter hele kroppen i gang. Family recipe! Ja, det er en god ordret. Ja, men det tror jeg gerne på. Er den varm? Ja, lidt, men ikke sådan. Kunne godt tage det. Den bygger sig på, at det er en smagsoplevelse. Det er en ny smag, hver gang man tykker. Nej, jeg synes bare, den er stærk hele vejen igennem. så er det nok fordi, jeg kom til at overdimensionere eller noget. Men den er fin. Mm. Jeg er god til en snæver vending. Det smager meget godt. Hvis jeg får det dårligt senere i aften, så ved jeg godt, hvem jeg skal give skylden. Når du kaster op. Kom bare sådan en mos. Skal vi lige prøve? Jeg er lidt bange. Det skal du ikke være. Min krop, den fortryder. Den vil ikke sluge det her. Hvordan kan du sluge det her? Den vil ikke. Den nægter bare fuldstændig. Det er bare stærkt. Ja, det er det nemlig. Det er sådan surt. Sådan helt opløse. Smagsoplevelsen er. Hvad synes du? Sådan skala fra 1 til 10? Jamen, vi har desværre ikke noget gær. Det er den, jeg mangler lidt mere det faste. Den er lidt på mose. Okay. Gær kunne lige have. Men uden gær, så det er en solid 6 ud af 10. Okay. Det er også meget godt. Ja. Er du selv tilfreds? Ja, jeg synes, det er en godt job, jeg har gjort her. Det er godt.